velkommen til endnu en video. I dag har Frederik med i Rokisen. Og den 21. december. Og det her lille pakke skal vi åbne. Hvad i hus? Det blev det her, og det var ikke sådan noget, fordi det ved jeg faktisk ikke. Det er sådan et strygestup. Man kan bruge det til at lave knister med. Ja, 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 ja. Ja, det er det, det er det. Hvis I godt kunne lide videoen, smid dig et like. Og vi ses bare næste video. Hej hej!